Hej, velkommen til part 2. Nu har pizzaen lige været inde i ovnen, og ja, det er lidt kedeligt bare at spise dem, når de ikke skal ud, så det virkede. Det virkede rigtig tørt. Lille Stine har også fået lidt længere tid, den næsten lige kommer ud. Jeg kan ikke tage en bid af den Vi kan endnu. lige tage Fredes først, så. Også med. Og den er god. Den er vel god. Vi er kun gode til at lave pizza, hva'? Jeg giver dig mit stykke for 10. 10. Okay, så lad os prøve at smage den med pepperoni i. Jeg vil gerne have en ordentlig bid. Altså, det var fint. Er det lækkert? Det ser virkelig, virkelig godt ud. Den gav jeg en 8 ud af 10. Den giver en 10'er. Hvad, jeg skal lige høre, er det så bedre, end det vi bestiller hos pizzamanden? Ja. Ja? Nej. Nej. Jo. Jeg giver den her 8 ud af 10, den her en 10'er. Så vi skal til at åbne sådan en Fred og Villas pizzeria nu? Ja, kom og køb. Husk at følge og like, det glemmer jeg at sige på vores videoer. Vi lige ventet i et år på, at den kunne køle af. Så derfor skal vi lige smage den. Jeg skal lige holde den lidt. Ja, det er godt, Vilas. Stadig varm. Hvad på? Okay. 11 ud af 10. 11 ud af 10. 11 ud. 11 ud af 10, du synes også, den er god? Jeg giver den det samme, som at rate min sixpack. Men så slag, Vilas. Ja. Tak fordi I så med, og ses vi i næste video. Ej!